Lad mig så lige høre det. Hvor klar er du? Jeg er rigtig klar. Sådan der. Sådan der. Ryggen. Ryggen til. Og 3, 2, 1. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så er det båndhæren. Kom så, dreng, ind over vandet med jer. Han er løbet ind på den anden bane. Fejlløb. I var ganske søde for mig. 54 sekunder. Er I klar? Ja. Og Okay. 5 sekunders forspring. Ja, okay. 5, 4, 3, 2. Er I klar? 1. Kom så, drenge! Sådan der, hele vejen ned og rør muren. Ned og rør muren. Game over! Game over! Sådan skal det være. Stort er det gået. Tillykke med hende.